Hej og velkommen til en ny video. Jeg er i gang med Panzer Dragoon Orta til Xbox. Og man kan vel godt kalde det en shooter. Og hvor der virkelig, virkelig sker noget. Det må man sige. Hold op. Og hvis man trykker af inden, så kan man sigte her. Og ellers så er det bare her og skyde. Grafisk er det rigtig flot, synes jeg. Rigtig flot spil, faktisk. Kan godt lide den måde, det er lavet på. Lidt mørkt og dystert, men prøv at se detaljerne i grafikken. Det er faktisk flot. Jeg er ikke andet end et par minutter inde i spillet, hvor I ser her. Ikke mere. Fik jeg ikke helt gjort. Men prøv at lægge mærke til detaljerne her. Jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig flot. Sådan. Hov. Sådan der. Så jeg mærker, at jeg kan banke dem der. Sådan der. Jeg synes jo, det viser lidt af den power, som der egentlig var i den gamle Xbox. Ej, jeg fik simpelthen ikke givet den der. Nok at se til her. Det er jo dejligt. Ja, tak. Se om vi ikke kan fange den her. Vi kan fange den der. Hvis jeg ikke lige siger så meget, så er det simpelthen fordi jeg koncentrerer mig om det her. Wow. Så fik vi den simpelthen. Så kan du lære det.
Sådan. Hvor må det være fedt at have sin egen drage. Ja, rolig, rolig. Skal vi nu ikke bare være venner? Sådan. Ja, ja, rolig, rolig. Please chase him. Ja, lad os se, om vi ikke kan fange ham. Dracon Seda Sykes, Korashiru Kvetu Grandi. Durakomia Agore Abado. Skema Foniba Park. Durakon, Paraka Durakon. Nå, men lad os se, om vi ikke kan springe over lidt de her cutscenes her, for det er lidt gameplay, vi skal have. Yes. Og jeg tænker også, hvis man gerne vil spille spil, så er det rart nok lige selv at se de her cutscenes, i stedet for at man får dem til her. Men vi er i gang med episode 2, og lad os så se, om vi kan få det. Jeg synes simpelthen, det er fantastisk. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men jeg synes godt nok, det er flot grafik, der er her. Hvad er det for nogen? Jeg bare skal koncentrere mig om at være her foran i stedet for. Det var også for dumt. Kan man slet ikke? Det kunne jeg åbenbart ikke. Nå. Jeg må åbenbart lære lidt og flyve lidt bedre med den drag her.
Wow. Ej. Det er da for dumt, det der. Sådan. Ind i hulen, og lad os se, hvad der sker. Wow. Det går lidt stærkt, det der, synes jeg. Hold nu op. Koncentrer dig, koncentrer dig, koncentrer dig. Hold op, det gik da ikke for godt, det her. Nej, det var du ret i. Ah, kom nu med, ikke. Kom nu. Det er da for dumt, det der. Nå, det er da ikke gået særlig godt. Indtil vi er i hvert fald. Nå. Lad os se, hvad de banditter, de så laver. Er de bag ved mig, eller er de foran mig? De var der. Nej, så tæt på, men alligevel. Nå, men om igen, så viser det dig lidt om, hvad gameplayet det er her. Og jeg tænker faktisk, det er et rigtig sjovt spil, og som jeg siger, rigtig fed grafik, synes jeg. Så det er værd at prøve i hvert fald. Og som altid, så vil jeg snart min nye video op igen. Så jeg vil sige tak for denne gang. Hej hej.